kommer til ting. Jeg er den, der går og slukker lys efter min roomie, og generelt bare sådan økologisk alt der. Nej, det er sådan noget, jeg er rigtig god til, faktisk. Og jeg er sådan en, der bliver sur over, hvis ikke man slukker lyset, når man går fra et andet eller fra et lokale. Det bliver jeg også, hvis det er andre end mig selv, der gør det, men jeg gør det selv. Nu går du med sådan noget, snart står under brug, som du ved at spille fodbold i et par timer og sådan noget. Og vandet kører over dig, så du kan have det varmere, så skruer den varmere. Altså, der tænker jeg ikke over vandet. Det er så minimal forskel, og det er ikke fordi, jeg tænker i penge, når jeg tænker i strøm, jeg tænker i miljø. Altså, pengene er fuldstændig ligegyldige, fordi det er så kedelige, sådan nogle kedelige priser. Jeg tænker faktisk aldrig på miljøet. Det må jeg gerne citere mig for. Okay, jeg går altid op ad trappen i mørke, fordi at, så tænder jeg ikke lyset, så er det ikke så tændt hele natten. Det er min ting. Snis op på et 9-tal. Var vi ikke enige sidst? Det vil altså sige, at vinderne er 2 stykker smørbrød. Hjem til mor og far en weekend eller et eller andet, så skruer man lige et hak ned på radiatoren og lige tager mobilopladeren ud af stikkontakten. Det kan jeg bruge hjemme, så var det jo forældrene, der betalte regningen, altså der tænker jeg altså ikke selv meget over det. Men efter man begynder selv at få regningen, så begynder man faktisk at tænke over, okay, det kunne være, at lige skulle altså rent faktisk slukke lyset, når jeg ikke bruger det. Ja, jeg synes, jeg er god til ovnen. Og slukke ovnen lige inden, at maden var færdig. Hvis jeg koger ting, for eksempel, så koger jeg for det meste vandet i elkedlen inden. Jeg har nok taget lidt langt brusebad. Det er jeg ikke så god til, det der. Jeg tænker også, at i vinterperioderne, der har jeg min radiator stående tændt, men jeg tænker, at jeg hellere skruer ned for min radiator en måned før, end en måned senere. Jeg kan bare godt lide, når der er lys. Ja. Jeg kan godt lide at bruge meget vand. Ja. Ja, det der med at begrænse vandmængden, og så sørge for at holde det på så lavt blus som overhovedet muligt, mens man går det. Ja, det er jeg dårlig til. Jeg er rigtig dårlig til at flytte. Du er bare dårlig til at lave mad generelt. Nej. Jeg er dårlig til at flytte komfuret. Det er jeg.